Vem är du? Det vet du själv. Jag är så heldig. Ja, jag vet. Velkommen, Gustav. Gustav flytter ned til os. Er du så hans familie nu? Det har vi det hele tiden med. Han har ondt af mig. Ja, selvfølgelig hedder han dig. Du er hans far. Du må bare finde dig i. Når det er Amanda. Hey. Det er min stive mor. Hvilken er din elskningsfejl? Jeg har aldrig ikke til mine kompisar. Det er jeg heller ikke. Kære Anne. Tillykke. Hvem var den første, du havde sex med? Spørger du alle om det? Hvad er du mest rädd for? At det hele forsvinder. Hvad fanden er det, du har gang i? Nogen af os, der skal sige noget til Peter. Spørg mig. Jeg er nødt til at indberette det her. Han gør det ikke for vildt. Det er en familj, Gustav. Og i en familj så måste man kunne lita på varandra. Og kan vi ikke det, så kan vi ikke ha det boende her. Du tar her någonstans. Vad händer? Du skal lade mig med. Pappa! Pappa! Nogle gange er det, der sker, og det, der ikke må ske, det samme.